Hej, og velkommen tilbage på kanalen. I dag er det noget War Thunder, vi er i gang i. Og jeg tænker, hvad har vi tid til? En tank battle og fly battle. Og vi starter med tank. Vi tager... hvem skal vi have? Dem har jeg ikke nogen af. Ej, vi tager dem ikke. Gør vi ikke? Skal vi? Ej, vi tager Rusland. Så skal vi lige have noget ice til op, mens her. Pause. Ice tea. Næh. Jeg er lidt ude af form, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har ikke spillet at spille i så lang tid. Eller det er i hvert fald et stykke tid, siden jeg sidst spillede det. Men lad os håbe, det kommer til at gå. Skal vi starte ud med en... hvad skal vi starte ud med? IS-1. Så er vi i gang igen her. Ja, pik. Jeg ved i hvert fald, at Tiger 2H. Og mod den her. Jeg kan godt glemme det, kan jeg. Det er jo ikke sjovt, det her. Ja. Jeg kom lige til at spille lidt Ice-T ud over det hele lige. Lad os se om ja. Altså jeg ved ikke, at nakken tager hovedet. Den kan så også snakke mig. Det er noget helt den anden snak. Lad os se. Sådan der igen der. Gør der sørme også. Target on damage. Attack the A point. Woohoo! One kill. Kan lige se ham der, kan ikke? Kun lidt hit. Bare gemme sig bag ham her. Jeg ved, men lige så snart jeg går op bakken her, så dør jeg. Okay, kom her. Attack the A point. Ui, her ham der. Kom nu. Det kan ikke nå. Han nakker mig først. Target on damage. Fuck, det var egentlig rundt til bakken, havde jeg tænkt. Skønt. Nej, hvad laver jeg? Det er hvad rammer der lige her, lige pt. Døde ham der, eller? Attack the A point. Jeg synes, der er en, der kører rundt op. Det gør der sørme også. Bare sådan bad. Så hvis man ramt, så er det bare fucking bad. Okay, lad os se her.
skal også tage fra det der lorte... Hvad er det? Autosigt? AM Auto eller andet. Det gør jeg lige efter det her. Det kan nok være træls. Shit. Kan jeg se det komme herfra? Oj, her er det vigtigt, så får jeg ikke en skunner og det hele. Nej, kør. Fuck ham. Attack the A point. Jeg tænkede bare lige der at gå efter hans bælte, sådan at han bare stod stille deroppe. Selvfølgelig han kan jo selvfølgelig godt laves, men så er det sådan lidt træls at bare stå stille. Nice. Var det ikke 2? Det var 2 kills. Nummer 2 kills. Kill. Det er AM her. AM. Hvad hedder det nu? Jeg kalder det autosigt. Han stod der, Bjørn, ikke? Okay, der er ham. Jeg sidder der, jeg har aldrig set nogen, der har stået før. Så ved jeg det. Så er det en KV85. Flakpanzer. Defend the A point. Reloading. The enemy is winning. We must counterattack. Reloading. Lol. Hænger til, vi har taget på en dag. Fedt. Så lige nu er det os, der er ved at vinde. Oh. Ja, det er man vist ikke lige se komme. Jamen altså. Wow. Nå, jeg havde backup. Ah, lige meget. Jeg tager da bare en Q85. Nå, jeg er også lige ved at lave det her. Jeg har ingen idé om, hvor det er henne. Ja. Ah. Det ved jeg virkelig ikke. Hvad er det her? Ah, det tror jeg bare lige. Controls. We need to put more pressure on the enemy. They're winning. Ja. Jeg skal lige lave noget. Nej, jeg ved ikke, hvor det er henne. Jeg finder ud af det senere. Defend the A point. Så vi har 2 kills. Og 2 døde.
Fuck! Jeg kan ikke trække ham her! Jeg lukker ham der ikke hjælp. Please! Nå, han tror vist ikke hjælpe. Ad! Fik jeg kun et hit. Ad! Nej. Han står jo lige der så lidt. Altså, for et hit. Og som der var han også lige til at... Really? Please! Kom nu. Yes! Panda F. Kan de lige der? Kan de bare... Jamen... Tak. Skal lige kontrolle ham der. Jo. Så vil kunne ud over kanten, og så ser man røg med. Nej! Ah. Jeg skal bare ikke skyde. Ej, det er trist. Jeg kunne have fået ham der, hvis han ikke kørte. Ja, jeg kan ikke nå det, hvis der kører en rundt. Der er i brand, og trods alt, ja, jeg er død nu. Så ser jeg ikke. Ting. Nej, han er i fly. Oj, ja. Kan vi godt lige trække os lidt tilbage. Det er fint der. Ja. Så til vi vinder. Så jeg vil lige kunne skubbe ham ud af der, det kunne være sjovt. Måske for mig, men ikke for ham. Så bare sådan en ice tea her ved siden af kan det blive bedre. Og så var det en flybattle. Tag bare arcade.
simpelthen, vi ikke finde ud af det stadig. Oj, så er vi så i gang. Vi tager bombefly. Ja. Skal vi have 4.000. Jeg tager den der. Så er der lidt flere at gøre med. Jo, forresten. I næste uge, der er jeg på ferie. Så jeg skal nok ikke forvente, at der kommer videoer fra mig. Men jeg ved heller ikke lige med min ven, om han lægger noget. Det ved jeg ikke lige. Det kommer an på, om man er travlt med skole og arbejde. Men jeg skal nok lige tage en snak med ham, så man kan lægge noget ud. Hvad skal vi gå efter? Den, ja. Tødskånden, jeg tror du kunne. Det er stadig nogen, der banker på. For fuck's sake. Så er vi tilbage. Nå, jeg kan se, vi døde. Hvad skal vi nå dernede? Nej. Og så sådan, jeg kan ikke lide det her ammunition, hvor man ikke kan se, hvor det skal hen. The enemy is attacking our base. We must reinforce its defenses. The enemy has taken the initiative. Nej. Trist. Trist. Ui, der er skibe. Hehehe. Så torpedo. Hvor har vi dem hen? Jeg ved godt, de flyver for højt. Var der ikke nogen skibe, jeg så fra vores? Der var de. Det var i hvert fald det skibe. Hvordan fanden er det nu? Sådan der. Der er bare ikke nogen, der skal være så træls, at de kommer og ødelægge hele det her. Enemy aviators are attacking our base. We must stop them. Så jeg ved ikke, om jeg er faktisk på at ramme et skib før, hvor jeg kaster et torpedo. Okay, der ødelagde lige han. If
Derude derhen, det er den jeg sigter efter. Skal jeg på der? Den rammer ikke. Så hurtigt er den ikke. Hvad er den anden i? Så er jeg lige brugt mega lang tid for... Så er jeg på at nakke dem jo. Så kommer der bare nogen, der nakker dem. Men jeg har skaffet mig torpedo for at nakke dem. Så kommer der bare nogen. Det er trist. Det er rimeligt. Propel der foran der. Kom nu. Fuff! Nå. Ah. Det er også bare rip. Sådan noget, som jeg lige så var jeg den eneste, der faktisk slår over mod, men så lige pludselig kommer der bare to ud og nakker. Det er bare endnu mere trælst. Sound. Nej, det kunne vi ikke. Skal vi tage? Er det I-15 og P-33, 36? Jo. Så vi kan få fat i dem. PF 110. Det er mit nye mål. Og nu er mit nye mål væk. Flyver den her vej over. Flyv herover. No. Torpedo, du vejer for meget. Oh my days. Seriøst? Nå. Nå. Ja. Det var da noget lort. Nå. Skal vi se her. Jeg tror, jeg starter op for et andet spil, som fortsætter her også i videoen. Jeg vender tilbage lige om lidt. Og det er simpelthen tænkt, det var noget BMNT. Og dem, der ikke kender BMNT, hvad skal man lige forklare, hvad det er? Det er et crashing simulator. Kan man sige, at det er det? Altså, det er gode physical, eller fysiske, hvad hedder det egentlig? Altså, prøv at se. Det er jo meget godt. Det er jo sådan lidt virkeligt med
Men så har jeg så downloadet en lille mod, og det er skihop. Så det går bare lige ned her. Se om vi kan holde den. Oj, begynder ikke lede her. Punkteret dæk. Så meget godt uden til videre. Det er en... Er det 85? Ja. Sæt i brems. Dønnemark er 85. Ved jeg den egentlig, der hopper længst. Hvorfor en bil er hurtigst? Hvad med en rallybil? Rally. Oj. Kom så. Bare ikke punkteret dæk. Kom så. Vigtigt. Den slår 85. $155. Er det ikke? Jo. Perfekt. Og bilen gik sådan næsten. Så man kan se, at motor... Er det ikke... Hvad hedder de nu? Driveaksel? Køreaksel? Jeg kan faktisk ikke huske dernede. Det er også lige meget, men de knækkede af, og... Ja, det er det hele. Hvad skal vi ellers prøve? Hvad med en lastbil? Den her. Hvad sker der? Og sådan der. Så er vi kørende. Det bliver spændende. Jeg ved, hvor langt den egentlig kommer, den her. Det er alligevel hurtigt. Seriøst. Shit. Okay, det er helt ud af skalaen. Hvad er det her? Hvis det er 200 meter. Jeg skal få 205, 210, 200. Tror det er en 20 eller 15'er? 215. Det siger bare. 215. Altså hvis... Fuck. Hvad med den her? Okay. Den kan i hvert fald hurtigt. Oppunktering. Nej. Jeg kommer ikke over. Men vi ser lige, hvordan det er, det kommer til at se ud. Sådan. Prøv lige igen. Nej. For meget. Jo. Det bliver nok ikke helt god, den her. Ingen punktering. Ingen punktering. Har vi fundet lastbilen Sorman her? Holy moly. Yeah, hvad det her? 200, 205, 210, 215, 220, 200. Jeg ved det ikke.
250. 230. Hvis vi næsten kan sammenligne her. 205, 210, 215, 220, 225, 230, 235, 240, 250, 240. Jeg ved det ikke lige, men jeg tror vi får men hvad med en... Hvorfor ikke tænke på det? Jeg tror en dragster. Drag racer. De er hurtigst på. Please, bare ingen punktering, please. Den kører så bare ikke så hurtigt ned her, ligesom den anden. Ingen punktering, vigtigt. Kommer ikke lige så langt, det kan jeg allerede se her. Nej. Hvad hvis man egentlig kunne lande derovre? Eller... Skal man lige forklare det? Man kører ned her, og så flyver man, og så lander man derovre. Og ingen skade på bilen. Det kunne være bag. Det er den nye mål. Så kom så. Nej, punktering. Nå er det. Dammit. Jeez. Nej. Det er sådan, det skal gøres. Nej. Den er her, okay. Grunden til måske det punkterer dernede, enten er det fordi der er et eller andet bug med det her, enten er det så fordi der er bare for meget luft i dækkene. Så vi tager den til... Skal vi sige... 10. Ja. Jeg redder den. Nej, jeg gør ikke. Tager den ny. Ja, vi ellers klar. Cool. Prøv da lige den. Det ser ud til, at der kommer en video her snart. Med min ven og mig. Jeg tror i hvert fald, det er det forkerte bilbælte, det her. Det er altså lige en ny bil. Skal jeg noget højt med noget... Er den her? Sådan der. Ui. Det gik allerede galt for mig ved anden. Eller, det er faktisk første, er det ikke? Nej, anden er det. Jo, det er første.
Hvad? Kom så, kom så, kom så, kom så. Jeg skal bare over. Kom nu. Det er trælst. Hvad skete der lige der? Jeg tror kunsten bag er det. Ved det er ikke. Man skal ikke køre for langsomt, man skal faktisk have fart på. Så lad os prøve. Fart! Eller speed. Nej, det var lige mig. Jeg ved det godt. Kom så, kom så. Og vi har punktering og det hele. Perfekt. Det er sådan, det skal være. Det kræver faktisk meget koncentration på en måde, det her. Nej! Det tror jeg det kan godt. Nej, det gjorde det ikke heldigvis. Det er sådan noget som det kunne man godt skade bilen. Okay, hvad sker der? Okay, ja. Speed. Her, punkteringer det hele. Og 2 punkteringer. Kom så. Slå. Træls. For meget. Nej. Speed. Oj, oj. Og den er reddet. Altså, I kan jo selvfølgelig bare skrive i kommentarerne om det er at spille ham, det er noget I vil sige videre, eller om det er ikke noget, der er interessant. Det må det stemmer I. Okay, jeg tror vi tager det her level, og så slutter vi lige for i dag. Ui, ui, ui. Ja, det er det smag. Det kommer ikke til at gå, tror jeg. Sådan. Det var level 5. Jeg siger tak fordi I så med. Bare rolig. Der kommer snart en ny video. Hej.